Hvad så, Niklas, mand? Hvad så? Hvor fanden er Patrick henne? Ved jeg ikke. Sagde til ham, vi skulle filme i dag, mand. Typisk ham, mand. Ja, han sidder og ser porno, mand. Med 150 gigabyte, så er der vel også rigeligt af det. Ja. Velkommen til Wasteland. Nå, han var her vel alligevel. Må jeg æde min toast i fred?